har nu forladt skibet og vej ud på min første vandring. Jeg regner med, at jeg skal gå cirka 10 km. Så det bliver en spændende og en meget behagelig tur. Kilometer langs med vand på de mest fascinerende stier. Mærk stilheden. Og jeg er gået en hel time, siden båden satte mig af. Jeg har cirka 10 km tilbage af denne meget, meget smukke sti. Den er lidt våd. Der er jævnligt lidt vand midt på stien eller i kanterne, så man må soppe sig igennem. Men udsigten, den fejler bestemt ikke noget her. Solen så højt på himlen. Jeg har glemt min solcreme, men vi må nu klare os alligevel. Kun 3,5 time, så det skal nok gå. Jeg er måske lidt mere rødglødet, når jeg kommer hjem. Dejligt vejr. 23 grader her i 1000 meters højde, og en pragtfuld sø her bag mig. Jeg skal ned for enden her. Hvis jeg havde valgt den anden rute, så skulle jeg have været disse bjerge oppe i næsten 1800 meters højde, men jeg tror, jeg venter til i morgen eller en anden dag. Den tager næsten 7 timer, den tur. At stå foran sådan en dejlig vandfald er simpelthen forfriskende. Jeg har lige tanket flasken op, så vi kan få noget mere vand på. Vi er nået halvvejs på turen, og der er mindst 2,5 timer tilbage. Men nyd det forfriskende vandfald.
hvor utrolig den lyder, så er jeg nået frem til endnu et lille vandfald. Jeg sidder her og nyder lyden fra vandfaldet. Kigger ned ad fjorden, hvor jeg sejlede ned for nogle timer siden. Og som jeg nu har tilbagelagt langs med kysten. Slås lidt med fluerne. Og for den sags skyld også myggene. Og hvad har man glemt? Sin myggebalsam. Den sidder derhjemme. Solcremen havde måske også været god. Vi har nu kun 20 grader her i 1000 meters højde. Men den bider. Jeg kan mærke det. Jeg er rød. Men jeg sidder nede fjorden og isvandet, smeltevandet fra i vinter, der ligger dernede nu. Tænk på, at op bagved mig, der er der en lille sø. Der er 500 meter højere, end jeg er lige nu. En sø på størrelse med den her. Det er faktisk ret mange liter vand. Men nyd lige den lange sø her. Må ikke det er verdens smukkeste sted at bo. Ved siden af et vandfald. Og man kan en evig brusen på ørerne. Men her må være dejligt fredfyldt. Både sommer og vinter. Jeg befinder mig nu cirka 100 meter over vandet, eller over 100 meter over denne sø her. Det har været en hård tur op. Det går næsten lodret op nu, og jeg kan se, at jeg skal endnu højere op. Hvis I kigger ned på stien, så vil I kunne se. Det her, det er i hvert fald op ad bakke. Med en sikker udsigt. Klokken er nu 20:15, og jeg har gået siden 15:30. Som du sikkert kan se, så er jeg ved at være træt nu. Der står på GPS'en, at der er cirka 3 km tilbage. Det håber jeg rigtigt. Så det her er så mere end en 3,5 times gåtur, som der står på kortet. Men solen er gået ned. Den er i hvert fald gået om bag bjergene. Vi kan ikke se den mere. På den anden side skinner den flot endnu, så vi har 15 grader her, hvor jeg går. Og det er lige tilpas, når man har gået så mange timer og drukket så mange liter vand, som jeg har. Jeg kører nu op i cirka 1400 meters højde. Jeg er på vej nordover ind. Jeg slog teltet sammen her heldigvis i tørvejr, men det ser ud som om det bliver regnvejr i løbet af dagen, så lad os se hvordan det bliver, når vi når frem til Galhøjpiggen. Det er for vores mål for i dag. Det er cirka 100 km mere nordpå,
Så jeg har tanket bilen godt op og kører nu op over, hvor der ligger sne udenfor. Pindene står rimelig højt her på vejen, som I vil kunne se om lidt. Så er man altså klar til at tage imod den nye sne, der kommer her i løbet af formentlig et par måneder. Temperaturen er kun 15 grader udenfor, og det regner lige ved at have frygt. Men op med humøret. Vi må hygge os lidt i teltet i dag, og så må vi se, hvordan det bliver i morgen eller overmorgen. Vi har tiden for os en hel uge til de her to bestigninger. Herfra kan jeg nå både Galdhøjpiggen, og jeg kan også nå over til den anden næsthøjeste punkt. Så det er forløbet min plan, og det er den der uden bjergføring. Jeg har slået en god lejr her. Der er nok kun de store lavtelt tilbage. Der var 40 telt i går aftes på den ene side, og der var 27 på den anden. Nu ligger vi under 20 telt tilbage. Udsigten her fra teltet er fantastisk, lige ned til elven. Det er fredsfyldt, og den eneste lyd, man kan høre, er den salige brusen. Man må indrette sig i sådan et telt her. Så her har vi feltkøkkenet. Vi har vandforsyningen. Her kommer den store sovekabine. Vores altafgørende stol lige i døråbningen med udsigten. Og herover har vi feltbordet med alskens tilbehør. Alle madvarerne pakket i gode kasser. Og hvis vi bevæger os rundt her, så kan vi gå ind i sovekabinen, som er med dejlige plus på gulvet. Alle er rensdyr, som virkelig giver en god varme, så ikke man får kulden ned fra jorden. Udsigten ud under baldakinen. Vores lille fine overdækning her. Hvis det bliver helt galt, så kan vi da også lave mad ude på det lille bål. Oppe i 340 meter højde fra basecamp.
Så er vi nået op i 1542 meters højde. Jeg må indrømme, mine ben, de er ved at syre til nu. Og så for alvor. Så om jeg når Kalvehøjpikken, det er ikke noget at vide. Den første flaske vand, den er allerede rød. Så nu må vi have tanket lidt af en af bækkene hen ad hen. Som jeg sikkert kan se bagved mig, så er der lang vej op endnu. Her fra de 1500 meter. Men vi må på den igen. Jeg har nok fået pakket lidt for meget i rygsækken. Men på den anden side set, det er rart at have rigeligt med. Jeg befinder mig i 1843 meters højde. Det er ved at være hårdt, og jeg er blevet overhældet af næsten alle de andre. Lige bag ved mig vil man kunne se Klittertinden, som er det næsthøjeste punkt i Norden. Vi fortsætter nu turen op ad den stenede vej. Og det er med at vælge den rigtige sten. Fordi det er ikke dem alle sammen, der ligger lige godt fast. Og jeg har blevet overhældet af næsten alle de øvrige. Jeg kan godt mærke, at luften den er tyndere. Den fine T betyder, at det er stigen op, så vi skal bare derop igennem. Så blev det onsdag morgen. Jeg har været en tur på Galleriviggen. Det var en hård tur. Jeg var nede omkring ved 19 siden i går aftes. Og mine ben og mine tæer, de var simpelthen sømme. Så et hurtigt bad. Og så lige op og få lidt at spise op i Spitstolens kafeteria. Og så var det på hovedting.
Nu er klokken 8 om morgenen, og rundt om mig er der rimelig stor aktivitet. Enten er folk på vej op på fjellet igen, eller også så er man ved at pakke telt sammen og på vej videre til næste destination. Der er en stor gruppe hollændere, som bor lige her ved siden af, og de er ved at pakke sammen i øjeblikket. De har været her nogle dage sammen med mig. Så nu vil jeg tage mig en hviledag, slappe lidt af, få benene på højkant igen, så vi kan bruge dem til endnu en fjeldtur. Men på toppen af Norden, det nåede vi ikke helt. Vi måtte vende om i 2.200 meters højde. Det blev rigtig, rigtig skidt ud her. Vi fik tåge, vi fik regn, og det endte med sne. Så vi måtte skynde os at vende om og komme ned igen. Man skal tage naturen alvorligt her i Norge, specielt når man er oppe i fjellene. Det er rart at kunne se, hvor næste punkt er, man skal gå efter. Og det knep det med til sidst. Så vi skyndte os ned. Det var lidt ærgerligt. Jeg ville godt have de sidste 300 meter op, så vi havde været helt på toppen. Men på toppen, det er nok en anden dag igen. Klokken er 22 om aftenen, og jeg sidder med en varm kop kakao. Brændenovnen er tændt, og den giver cirka 20 grader varme. Teltdøren kan jeg kigge ud på det skønneste bjerg, eller fjeld, som man kalder det herovre, med en lille, skal vi sige en meget stor el, der lever forbi.
og går en tur langs med elven. Det er en flad tur, så mine ben skulle godt kunne klare det i dag. Jeg har pakket en lille rygsæk, taget noget vand med, og nu er det så bare det ud. Et godt stykke foran mig går der en stor flok tjekkere, der har taget fuld ud oppakning med. De skal formentlig overnatte et eller andet sted herude i bjergområdet. Det er lidt stenet område, så man skal passe på det eneste trin, man tager. Nogle steder er de glatte og mudret. Jeg vil nu prøve at vise turen op til Galdhøjpikken. Starter nede i ved campen. Går så via nogle stier op igennem her. Op over en ret stejl strækning. Kommer så op til et stenet område. Og fra det her område, så man kan fornemme, der begynder sneen jo. Op igennem sneen, op over det her stykke sne. Op på bagsiden, hvor vi ikke kan se, der ligger der lige så meget. Følger kammen op, og skal næsten op over den sidste top heroppe. Her bliver det stejlt og meget stenet. Det er en vandretur. Mindst 3 timer, vil jeg se her. Og så er der yderligere 300 meter fra den anden side af den top, vi kan se, op til selve Galdhøjpikken. Ja, jeg er stoppet herude. Jeg er nok nødt til lige at få sat lidt vabelplaster på. Tirsdagens vabler er ikke hele endnu. Men når man er heroppe i bjergene, så skal man hele tiden holde øje med vejret deroppe. Det skifter, og det skifter meget hurtigt. Så derfor har vi selvfølgelig også både regntøj og en varm jakke med. Jeg havde håbet på, at vi havde set nogle rener hernede i området. Men desværre, de er ikke at se. Der er efterladenskaber efter dem, men vi har ikke set selve renerne endnu. Da jeg var oppe i tirsdags på bjerget derovre, der var der nogen af os, der så rener. Jeg nåede ikke at få taget billeder af dem. Men nu vil jeg fortsætte min tur, og jeg vil ud og finde et sted, hvor jeg kan spise min madpakke, inden vi vender tilbage. Vi har gået nu i små halvanden time. Vi er nået op i 1170 meters højde, og det er tid til et stykke frokost. Klokken blev så mange, så det er tid at vende hjemme igen. Med dette meget flotte fjeld i baggrunden, synes jeg, at jeg vil slutte denne tur, mens vejret stadigvæk er nogenlunde. Det trækker godt op med skyer, og vi har ligget 3-4 km hjemme igen. Og det er med at komme hjem, mens man er stadigvæk er tør. Så er vi hjemme igen, og jeg nåede lige ind og lyne, så stod det ned med regnvejr. Så det var på tide, jeg vendte om ude i fjellene, kom hjem, hvor det var tørt,
dejligt behageligt. Og nu er det tid til en kop kakao. Ja, så bliver det jo det så. Mandag morgen. Jeg er gået fra lejren og op på nærmeste bakketop, som er 1213 meter højt. Klokken er 20:10, og en af de første ting, jeg møder, er Søren Spætte, der sidder deroppe og hakker bag ved mig. Jeg har valgt at gå det meste af vejen op, så det bliver spændende at se, om jeg når toppen den her gang. Og her har vi så lejren på den anden side af fjorden. Jeg har kørt hele vejen udenom, og jeg starter min tur op på det der høje bjerg. Jeg er i øjeblikket i 250 meters højde, så der er små 1000 meter endnu. Turen gik rundt om denne meget små sø, hvor historien fortæller, at der er et Loch Ness-uhyr i. Og cirka her, hvor jeg står, der landede to franske ballonskibere i 1870'erne.
Det var en kæmpe sensation dengang, for det var de første mennesker, der nogensinde fløj hen over Norge. Så det var nyheden fra nord til syd og fra øst til vest i hele Norge. Men de landede på det her bjerg, og der er rejst en mindesten for dem. Det kan være, jeg kommer forbi den. Der er guld, men det er også i de her områder, man både har udvendt sølv og guld. Flotte røde sten, der ligger her. Et lille vandløb. Højde, det vil sige, at jeg har bevæget mig næsten 200 meter højere op. Og som I kan se, så er sveden begyndt at komme frem. Og det er der vel ikke noget at sige til med den vej, vi skal op ad her. Det går lidt op ad bakke. Så kan det være, at vi kan fornemme højdeforskellen. I skovens dybe stille ro. Det kan man sandelig sige her. Siger GPS'en 770 meters højde. Jeg må indrømme det sidste dyk. Det var lidt svært at finde heroppe igennem skoven. Markerede ruter? Nej. Det vil være synd at sige. Så det er frem med det naturlige kompas. Så som I kan se bag ved mig, så er vi altså højt op. 770 meter. Der er en pragtfuld udsigt herfra. Toppen og målet? Ja. Det er ikke så langt væk mere. Kun små 400 meter højere op. Lige derop. Så kommer man helt herop, og så ligger der som en sanden sådan en lille hytte. Med solceller. TV-antennen. Og herom i baghaven, der er sådan en ganske sød lille bæk. Risler ned. Og en dejlig lille sø, så sikkert at man kan få sig en morgenbad. Det er sommerhalvåret. Jo. Man kan ikke sige andet end, de har udsigten. Så lad os komme og sætte os i skyggen. Så vil jeg jo godt stadig få sin frokost. Og en lille stol. Så er vi nået til 900 meters højde. Jeg har fundet en sten at sidde og hvile på. Lige efter den lille hytte dernede. Og ja, det eneste jeg tænker mig, det er altså omgørende, de kilder mig i røven hele tiden. Åh, der må der mange af heroppe. Nå, I vil gerne se udsigten. Nede i dalen dernede, helt ned i bunden. Lige dernede, der ligger mit telt. Det kan være lidt svært at se, men det er ret nok. Vi må prøve at zoome ind på det. Så jeg ved, at vi kan finde det dernede. Den lille grønne spidstelt. Lige midt for stranden.
Jeg sidder nu i 1018 meters højde, og jeg er ikke helt kommet op ad den sti, som jeg havde regnet med. På den anden side herover der ligger der en lille bæk, eller en ret stor bæk, som jeg ikke kan krydse ind over. Og derfor kan jeg ikke komme op på det højeste punkt, som jeg havde planlagt. Men jeg må nøjes med 1000 meter, eller 1018 meters højde, og så til gengæld nyde udsigten her bag mig, hvor denne lille hytte ligger så smukt ned til søen. Jeg købte sko, det var, at tåspidserne lige godt kan nå helt ud i bunden af skoene. Det kan jeg nu. Nu går det nemlig ned ad bakke. Og det var det, som jeg fik 4 sorte tæer, tånejl af, op på Galhøjpikken. Så nu er det med at gå forsigtigt. Jeg har sat vabelplaster på. Så er det i hvert fald ikke lige de to ting, der bliver problemet. Men ja. Det går jo lidt ned ad bakke. Ja, så sidder vi på den sidste campingplads. Egentlig ville jeg meget hellere have taget færgen over, men det var så ikke lige muligt. Jo, hvis jeg ville give 1000 kroner mere, det synes jeg var for meget, når jeg allerede havde givet 400 kroner for en færgebillet. Så er udsendelsen på toppen af Norden slut. Vi venter bare på, at færgen den skal komme ind, og så er vi hjemme i Danmark igen. Det har været 14 spændende dage. Det har været svært at beskrive på så kort tid i den her udsendelse, men vi håber, de har nyt.